Det er sgu ikke sikkert, det er til at se på kameraet. Men det er faktisk rimelig bakket, det her. Det går i hvert fald opad. Det kan være, man kan se det, når vi lige kommer op og pløjer i det. Hallo og velkommen til en ny video. Lidt speciel en af slagsen, fordi at her, ja, det kan jeg faktisk ikke sige nu. I dag bliver lidt en speciel dag, eller et vildt døgn, kunne det godt tyde på, fordi at vejrudsigten, den siger regn efter i dag, eller indtil i morgen. Fra i morgen, middag, regn. Så vi har et døgn nu, til at se, hvor meget vi kan nå. Fordi at efter det, så lå det jo regn i en uge. Og så er vi henne den 5. oktober, og det er der, hvor jeg begynder at synes, nu er det ved at være sent at så. Så hvis det alligevel passer med, at vi når rimelig langt, det kommer an på, hvor meget såsæd vi har tilbage, men ja. Ellers så er det nok noget af det sidste, vi får sået. Så derfor dækker jeg lige hele døgnet. Jeg er ude og pløje nu, i de her bakker her, og Henrik han kommer over til mig om lidt, så jeg kan komme hjem på såmaskinen. Så skal vi jo så nogle små forager med hvede. Så skal vi herned og så ro, der er den forhåbentlig så langt, at det passer med, at jeg bare kan køre igennem herover. Og når vi har sået ro her, så skal han hjem og pløje videre rundt i en forvær, hvor der skal sås tritigale. Ja, det er lidt forskellige afgrøder på samme dag, men det er simpelthen fordi, at vi har blevet stoppet hver sted af regn, og så vi kørt et andet sted hen og begyndt at så, og så er det måske en anden afgrøde. Og, ja. Men det skal nok lykkes. Det her, det er en mark, vi lige har taget i forpakning. Det er ikke en, vi har kørt på før, og den er jeg glad for dernede bagved. Der hælder det. Det er rigtig træls at køre pløje. Jeg var faktisk lidt bange for, at jeg skulle til at vælge. Men skal vi ikke bare lige prøve at køre ud i det? Så det her, det er vejrudsigten. Sol i dag, lækkert vejr. Og så fra i morgen middag, begynder det at regne. Og så er det ellers bare 11 mm, 8, 9, nej hvad står der? 9 mm, 11 mm, 3 mm, 12 mm. Og så tror jeg, at chancerne for at så det, de begynder at være små. Så det bliver et langt døgn i dag. Så er bare på med differentialspærren. Ikke fordi den har problemer med at slæve det, men det er faktisk fordi den glider ud til siden, når vi kommer op ad bakken. Jeg kan godt se, at den ser slet ikke særlig stejl ud her. Det er den. Og den tager vi lige. Så kommer Henrik. Så kan vi komme ud og så. Se, hvor glad han er. Så skal vi sgu lige ind og have tanket op. Så starter vi faktisk med at tømme såmaskinen for hvede på samme stykke, som vi tømte på sidste gang. Nu er forskellen bare lige, at jeg har pløjet forvejr. Det gjorde jeg i morges. Ups. Så starter med lige at gå ind og finde marken. Sådan her. Så kan vi se, at min markørlinje er her. Og fordi jeg ikke har RTK på GPS'en, så holder jeg lige for min markørlinje. Så trykker jeg lige centreret spor her. Sådan der. Så kan vi se, at det er spor 12. Og det er så først ved spor 14, at jeg skal lave kørespor, fordi det passer 7, 14, 21 så videre. Så vi starter egentlig bare. Sætter autotrack til. Sætter autostyring til. Så skal jeg fyre op i den her gamle computer. Sådan der. Fjeldstræk. Ned med liften. 2, og så omdrejninger. Se, at det her det passer herover. Jeg har skruet ned for ham. Så har vi tømt den for hvede, og nu putter vi tritigale i. Og den har næsten samme 1000 kornflæk som hveden, og så det er egentlig i princippet samme udstedelsesmængde. Så vi putter bare i, og så kører vi videre over i tritigalen.
så står vi det her stykke her færdigt. Samme princip herover ind, find marken. Ja, ikke nogen dem her, der. Fortsæt arbejde. Så mangler vi faktisk bare at få pløjet for her. Det stykke her. Og så kan vi også så det. Men det gør vi så ikke til at starte med. Nu kører vi hjem, og så tømmer vi lige såmaskinen. Så vi den ind til ro. Og det er fordi, at ploven den ikke er nået herover endnu. Så må vi videre på noget andet, vi kan så på. Ups. Så er vi kommet ud og så i de der bakker, jeg snakkede om lige før. GPS'en, det her gratis, den der signal, den kan ikke helt finde ud af at køre i bakker, men det må blive, som det bliver. Der er gang inden herovre, der bliver nedfældet gylde og pløjet med en lille træfure. Det er sgu seje sæt. Her tror jeg satme ikke, man kommer op med en gyldevogn. Vi begynder altså bare at prøve at se udsigten her, og så går det nedad. Ej. Hvor meget det er, faktisk. Forfærdeligt ikke at have redskabs-GPS på. Se hvordan det ser ud. Det ser herrens ud. Og det var træk 20. Det betyder at næste træk er kørespor. 21. Det er lidt ujævn her. Så er klokken 22. Og jeg er lige straks færdig med at så for jer. Her. Kæft, det er ujævn det her. Jeg er lige straks færdig med at så for jer her. Og de har ændret vejrudsigten, så vi kører ikke så længe i dag. Alligevel, så kører vi i morgen igen. Men jeg kører ned til de to plove, der kører pløjer. Så er jeg ved at have indhentet dem. De er halvvejs på et stykke på 8 hektar nu, og det begynder jeg så at så. Så sår vi det færdigt i dag. Og så begynder vi på det store stykke på 25 hektar rundt om os, eller rundt om Langagård. Og når vi så har gjort det, ja, det regner vi så med at kunne nå i morgen. Så tror jeg ikke, vi når at så mere i år, faktisk. Så lover at være også ikke, når vi gav det når at så mere. Ja, det er en sådan en lille smule lære i jorden her. Det har nok haft godt af 2 dage i solskin. Må lige høre, hvor ringer du fra i landet? Det her det er så faktisk det værste ved at køre i vort lærjord. Det er, at det kommer til at se forfærdeligt ud, når du har stoppet sårør. Det sker hele tiden. Så prøver vi sgu bare igen. Så er vi færdige med lidt af jorden. Og nu ja, skulle Henrik ud og sprøjte DFF på sort jord op på det lære jord, så den anden dag. Fordi det er også sidste chance her inden regnen at få kørt det. Så det er han i gang med. Det vil så sige, at der ikke er nogen plov. Så nu kører jeg over og pløjer. Eller nu tager jeg ploven og kører ud og pløjer i stedet for. Nu kan vi se, hvor langt vi når. Så tror jeg, at den anden plov, han kommer nok og i dag og hjælper lidt til senere. Det håber jeg da i hvert fald, hvis det bliver ved med at holde tør. Vi beder til Gud, at det bare bliver ved med at holde tør. Så kører vi sgu på det sidste stykke her. Og lige nu der har vi en, der hedder Anton på Deutz. Det er ham der. Det er Adam Birkballs Deutz. Så har vi Kasper Lilje på vores egen 85-30, og Henrik han er ude og sprede gødning på rapsen. Mig på såmaskinen. Og lige nu der så vi 175 kilo pondus hvede ud. Så det tilsvarer svarende til lige knap 300 planter på kvadratmeter. Og der var jo nok en sten der. Det kører bare. Vi vil gerne være færdige. Vi skal derover til det hus der, når vi er færdige. Så vi kører. Kampen mod regnen.
Det gør vi så på den her måde, at de pløjer tørt jord op, selvom det regner. Lige nu der regner det så ikke, det har det lige gjort. Og så sår jeg i noget tørt muld. Og så er det bare lækkert, så er vi alle glade. Der er sgu da bare en drone. Skal lige prøve at se den i oppe fra. Den står lige derovre. Tia Sulstrøm, der er mig. Står lige med. Eller flyver. Gutter, hvor det begynder at blive lidt mørkt, og så er det jo en intern konkurrence, ingen ved noget som helst om, udover landmænd, at den der tænder lyset først er en tøsdreng. Så hvem bliver det i dag? Det bliver ikke mig da. Jamen de giver ikke op. Kasper Lille han har tændt sit positionslys, og jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke se, hvis der ligger nogen sten, så jeg bliver sgu nødt til at fyre noget lys på, selvom det er sterin lys det her. Sådan der. Så kører vi. Så tabte jeg. Super. Tak for det, gutter. Tak for kampen. Heldet. Så er der bare mad til drengene. Og bare spas. En kro. Det må jeg godt. Til den anden skille, og det er mørkt, og det har ikke regnet mere faktisk siden, men vi kører hjem nu, og så satte jeg på at kunne tage foran i morgen, så er det vist det. Ja, det er det. Og nu er det godt nok ikke sådan særlig optimalt at køre længere. Det er det ikke. Men ja, hvad fanden. Det er sidste træk i efterårsetablering 2021. Og der er nok nogen af jer, der sidder og undrer jer over titlen. Mikkel, hvad sker der? Det er sidste episode af mit liv som landmand. I hvert fald i den her omgang. Jeg stopper på Langagård. Faktisk fra i dag. Og jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I har fulgt med her på Langagård og fulgt med i min hverdag og set hvad jeg går og render og laver, og tusind tak til Langagård for at lade mig rende og lave lort i det med min kamera og bruge tid og energi på det. Ja, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Jeg kan lige holde stille. Og jeg håber, I har lyst til at følge med igen, fordi at nu står den på noget helt andet. Nu står den på projekt rejse rundt i verden og formidle, hvad fanden der sker der.
Så første skridt, det bliver at tage til Slovakiet i på et større skala landbrug og høste majs. Og der tager jeg hen på mandag. Så det bliver næste video. Så kan I se, hvad der sker der. Og jeg kommer selvfølgelig til at opdatere både Instagram og YouTube med alt, hvad der kommer til at foregå. Men tusind tak, I er for vilde, og ja, det, ikke, det er jo sådan lidt, det er nærmest en følelse, man elsker. Jeg elsker jer, men det er sådan en, jeg kender ikke jer, men jeg føler, jeg kender jer. Og jeg elsker, at I har lyst til at følge med, og jeg håber, I bliver ved med det. Vi ses.